Vi er lige i den allervestligste del af Nationalpark Mols Bjerge, hvor vi står ved Kalø Slotsruin, en af de mest elskede og besøgte og kendteste attraktioner i området. Og der er masser af folk, fordi sommerferien lige startede. Vi skal ud og høre en lidt speciel historie i dag. Der er jo masser af ting at kigge på. Der er borgruinen, der er det fantastiske landskab. Men den historie, vi skal kigge på i dag, det er nogle af de sjældne planter, man finder netop ude ved Kalø Slotsruin. Det er levende fortidsminder. Det er forvildede planter fra den lægeplantehave, der hører til et hvert kloster og et hvert slot. Og derfor også ude ved Kalø Slotsruin, der er bevaret særlig mange herude. Vi er lige her på toppen af de sydvendte kystskrænter, lige neden for Kalø Slotsruin. Og her er pakket sammen mange af de gamle lægeplanter. Lige her er der den her meget smukke matrim, hedder den. Og hvad den har været brugt til, der står i de gamle plantebøger, god mod alle kvindesygdomme, og så i øvrigt ondt i tænderne. Og så urindrivende og godt mod maveunder. Man kan opleve, at mange af de her planter altid har noget med opkast, afføringsmiddel, vanddrivende, urindrivende. Og det handler om, at man så sygdom og sundhed som balancen mellem de fire kropsvæsker, gul galde, sort galde, blod og slim. Og derfor havde man for meget slim, det blev man så i øvrigt flematisk af, så skulle man af med noget af det vand og slim, og det brugte man vanddrivende midler til, for eksempel matrim. Vi har bevæget os ned ad skråningen fra ruinen, ned ad sydskråningerne mod vandet. Og her er vi midt i et blomsterhav af katost, af hvidsnære og kongelys. Det dufter vidunderligt, og humlebierne flyver til og fra. Kongelys hedder den her jo ikke for ingenting. Lysende klaser af gule blomster, og den her bliver til mørk kongelys med mørke stængler. Og så de der støvdrager, der har lilla hår neden under støvknapperne. Den har været brugt mod tarmsmerter, mod lyskensmerter og endelig mod hæmorider. Nu kan det jo være fristende at plukke buketter af den. Der kommer måske 250.000 mennesker herude om året. Alligevel, der er måske kun 50 planter, og de kan jo hurtigt få ben at gå på. Så fotografer dem, luk til dem og nyd dem, og lad dem fortælle sin historie, men lad dem stå. På den åbne sandstrand hele vejen rundt om Kalø-halvøen, der finder vi spredt de her. Lige nu lidt uanseeligt, senere kommer der en flot, lidt grumset, violette, stor blomsterstand op. Den har store blade, sådan med bugtet kant, store tydelige ribber. Og den skal man altså ikke spise, for det er bulmurt, og den er hundehamrende giftig. Det er en af lægeplanterne, og den blev brugt i begrænsede doser, fordi den var så giftig, mod forskellige tarmsmerter, nyresmerter, tandpine osv. Men altså et kort interval mellem, at den lindrer smerter, og så til, at den lindrer dem for evigt. Den blev også brugt, sagde man, af cigøjnerne. De tog den med, frø af den på glående kul i en lille skål. Det gav giftige dampe op i hønsehuset, så faldt alle hønsene ned af pindene, og så kunne de gå ind, mens bonden sad og spise sin aftensmad og stjæle alle hønsene, uden der blev larm i hønsegården, sagde man. Op igennem middelalderen, så bliver brugen af lægeplanterne mere og mere avanceret og udvikler sig til, at man sætter mange sammen i medikamenter. Jeg har taget en rigtig gammel lægebog med. Dr. Christian Weisbachs retskaftende og grundige kur af alle det menneskelige læge med påkommende sygdomme fra 1755. Der er en opskrift, der netop bruger planten her, katost. Det er imod inflammation i nyrerne, altså nyrebetændelse. Og der skal bruges skoldede mandler, et lod, marietisselsfrø, et halvt lod, og så skaburt, ærenpris og kørvelvand, hver et lod, og så krebseøjne, aborrehoved, og så endelig dobbelt katost-sirup. Altså katosten her indgik i den sammen med krebseøjne og aborrehoved. Og før eller siden vil det jo nok hjælpe mod den nyrebetændelse.